Kan du huske, da du var barn og havde fået en kæmpe stor æske farver? Papiret lå foran dig på bordet. Hvad gjorde du? Du kastede dig over de her farver og begyndte at tegne. Og du fik tegnet både mor, far, hunden og katten og flagstangen og træet udenfor. Det er ikke sikkert, der var nogen, der kunne se, hvad det egentlig lignede, men det var lige meget. Det kunne du. Du vidste, hvad det var. Du udtrykte dig helt inden fra hjertet, og du kunne bare bruge de der farver. Nu er du så ikke barn længere. Kan du huske den her fornemmelse? At være inde i den der skabende boble, hvor der bare ikke er nogen tid eller noget andet end dig, dit billede, dine farver. Jeg møder så mange mennesker, som rigtig gerne vil finde frem til den der kreative energi, fordi den er så fantastisk. Jeg lever af den, jeg er inde i den næsten dagligt, og jeg vil så gerne give den videre til dig. Og jeg bliver så ked af det, når jeg hører alle de der forhindringer, der er for, at du ikke kan komme i gang. Åh, jeg kan ikke. Jeg tegner som en femårs. Jeg kan ikke finde ud af farverne. De bliver mærkelige. Ja, og jeg har heller ikke tid. Og jamen, det må vente. Og jamen, jeg har købt en masse malegrej, men nej, jeg har ikke lige tid til at komme i gang. Alt det der. Kender du det? Har du sagt sådan til dig selv? Okay, jeg vil rigtig gerne hjælpe dig med at komme i gang. Jeg har lavet den her lille video, som er en smagsprøve på et længere kursus, jeg har lavet. Men det kan godt være, at den her video, den kan lige give dig et skub til, at du straks går i gang, når du har set den. Hvis ikke det er nok, jamen så prøv at kigge nærmere på kurset. En væsentlig ting ved at tegne og male, det er at kunne se. Og ikke bare se sådan, der er en bil, der er en ko, der er... Men virkelig se. Og det vil jeg prøve at vise dig med at prøve at kigge på nogle sten og se, hvad farver de egentlig har. Noget så kedeligt som sten. De kan have rigtig mange farver. Prøv at kigge med. Hvis vi så kigger på noget så egentlig kedeligt som sten, så er der jo faktisk en masse farver. Ja, den blå. De er jo meget afdæmpede, de farver, men de er der. Blå, røde og gule, orange. Og der er det igen komplementærfarverne, der fremhæver hinanden. Nogle skønne blå farver, der er her. Hvis jeg nu igen skruer op på farven, så kan du også se, hvad jeg mener. De her røde sten, den blå sten her. Og det er sådan lidt det, jeg gør inde i hovedet. Når jeg maler sådan nogle sten, så får de lige en ekstra tand. Så man kan se, hvad jeg mener. I indledningen, der snakkede jeg lidt om den begejstring, du måske følte som barn, når du havde fået de der farver. Og den vil jeg også prøve at gå ned og finde frem gennem noget meditation. Du får lige en lille smagsprøve her, hvordan det lyder. Nu går du tilbage i livet. Du går tilbage dengang, du var 5 år. Du har fået en kæmpe stor æske farver. Med de skønneste farver. Blå, røde, grønne, gule, violette. Og du sidder med et stort stykke papir foran dig. Og den her vidunderlige æske farver. Du kigger på den, og så vælger du din yndlingsfarve, den du allerhelst vil male med. Og så begynder du at male på papiret med din farve. Og så er det jo ellers at komme i gang. Og jeg laver nogle øvelser til dig, hvor vi laver lidt en genvej ved at bruge musikken til at stoppe alle de der tanker, du måske har, når du bliver bange for det hvide papir. Åh, jeg kan ikke, og så videre. Så bliver det bare lyt og mal. Men så når vi er kommet så langt, så kommer man jo altså ikke ret meget videre, hvis man ikke lærer noget teknik. Du kan sidde på et klaver og klimper en masse toner, og det kan lyde sjovt, det kan lyde godt, men det er kun tilfældigheder.
Hvis du også vil have lidt styr over, hvad du laver, så kommer vi altså ikke udenom teknikken. Men jeg gør den så spændende som muligt, og det bliver ikke helt vildt nørdet. Og det bliver med en masse at lege med farverne og blive trygge ved dem. Du kommer til at arbejde med forskellige materialer, så du sådan kan danne dig et overblik over, hvad der er godt til hvad. Når vi snakker om teknik, så er det første, jeg vil lære dig, det er den grundlæggende måde, hvordan du behersker farverne. Og når du har lært det, så vil jeg lave nogle forskellige farveøvelser, hvor du leger med de her farver på en lidt mere bevidst, men også samtidig legende let måde. Jeg skal vise dig en af øvelserne her. Der kan du også se, at jeg lige puttede den okker på, som er sådan lidt varmere og mørkere. Og den færdige grønne, som jeg så lige pepper lidt op med lidt gult. Og igen så blander jeg farverne på papiret. Og igen så sætter jeg bare farverne på og ser, hvad der kommer ud af det. Lette penselstrøg. Og så fik jeg lige dubbet lidt lysblå oven på den mørke. Du kan hele tiden male over, og hvis du gør det med lette penselstrøg, så fungerer det.